dag skal vi have om Grønlandsbomben. Okay, så I slår bare op på jeres side 32-33 i naturgeografi. Grønlandsbomben fungerer ved, at det varme vand bliver varmet op i den meksikanske golf, og derved køler ned op ved Grønland og sendt ned igennem Atlanten og ud til resten af verden. Bla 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 naturgeografi bla bla bla. Hvad fanden laver I min time? Sidder vel ikke på jeres mobiltelefoner? Nej. Jeg underviser simpelthen ikke elever, der ikke hører efter. Vi ses. Hej. Jeg er jeres nye lærer, siden jeres sidste sagde op. Og jeg vil så prøve at forklare jer, hvordan global opvarmning og Grønlandspumpen hører sammen. På grund af, at isen er blevet mindre og mindre, vil det sige, at Grønlandspumpen ikke kan fungere, og den kan så ikke få vandet til at bevæge sig ud til Europa og Amerika. Og det vil sige, at det kan muligvis medføre små istider. Ja. Hey, har du lige bla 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 is bla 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 bla. Men de siger sådan... Ej, men de hører jo overhovedet ikke efter, hvad fanden er det for noget?